Jeg går lige her i solen og tænker over begreberne arbejde og værdi, og hvad det egentlig er for noget. Hvad er det arbejde egentlig for noget? Jo, i dag er det sådan, at vi definerer os selv og hinanden med vores arbejde. Hvad laver du? Hvad lever du af? Hvad arbejder du med? Og så er der nogen, der kan sige, at jeg er direktør, eller jeg er bogholder, eller jeg er arbejdssøgende, eller arbejdsløs, hed det i gamle dage. Men det kan være, at vi skal til at fuldkommen omdefinere begrebet arbejde. Fordi der er masser af mennesker på overførselsindkomster. Hvad jeg godt kunne tænke mig, at vi i stedet gjorde, var at definere os selv ved den værdi, vi tilfører andre mennesker. En kunstner, der maler vidunderlige malerier, jamen hvorfor skulle vedkommende ikke kunne have en indtægt på det? Jeg selv, jeg har en hobby, som jeg virkelig går op i og bruger meget tid på, og den hobby, den lever jeg af. Jeg er parterapeut. Jeg hjælper mennesker med at få det bedre, og det tjener jeg en hel del penge på. Så det handler om at give værdi til andre mennesker. Hvis jeg definerer mig selv som kunstner, og jeg vil leve af at male malerier, og så klasker jeg nogle farver på noget lærred, hvis folk de ikke oplever, at det er smukt, og det giver dem noget, så har det ingen værdi. Værdiskabelse handler om, at det for dem, der modtager det, føles som værdi. Det er ikke bare mig, der skal synes, at det her det er værdifuldt. Det er det samme som det gamle mundhæld, der siger, man skal ikke kaste perler for svin. Du har de mest vidunderlige, smukke, kostbare perler, men hvis du giver dem til svin, der hellere vi har haft en gulerod, så er du på den. Så har det ingen værdi. Så det handler om, både som selvstændig har jeg fundet ud af, men også for alle mulige andre mennesker, er, at du skal skabe værdi for andre mennesker. Og når vi skaber værdi, jamen, så burde det ikke være et eller andet etikette eller prædikat, at det er det der den titel, man har. Nej, så kan man for min skyld gerne gå på være kontanthjælpsmodtager eller arbejdsløs eller hvad pokker det er. Bare man skaber noget værdi. Og det er ikke egentlig det, der handler om. Også i parforholdet. Altså dem, som tænker, mit parforhold, det skal give mig noget. Jeg vil have noget ud af det. Jeg vil have en følelse. De går fuldkommen galt i byen. Det handler om at skabe værdi. Man skal i stedet tænke, hvad kan jeg tilføre mit parforhold af værdi? Og når begge parter gør det, så har de det godt. Så føler de kærlighed og nærhed og opmærksomhed. Men hvis man kun vil have noget ud af sit parforhold, eller man kun vil have noget ud af samfundet, man vil have sin kontanthjælp, man vil have sine penge, man vil have sine rettigheder, man vil have, hvad man vil have. Mig. Det er den nye kultur, og vi ser det også i skolerne. Børnene, der sidder her, mig. Der er ikke andet, der tæller. Det er galt. Hvilken værdi kan vi tilføre? Det skal være det nye mantra i min optik. Alle steder. Ikke mindst i parforhold. Så bliver det godt. Men det kræver selvfølgelig en indsats. Det kræver en holdningsændring. Det kræver en hel masse, som kan være utrolig svært. Men det kan lade sig gøre. Selvfølgelig kan det.